Venner. Medie. Motion. Billedkunst. Tysk. Sammenhold. Fysik. Historie. Musik. Friluftsliv. Ansvar. Fællesskab. Køkken. Udvikling. Tillid. Der var engang 3 prinsesser. Den ene hed Sip, den anden hed Sip Sip og Nip, og den tredje hed Pernille. Og hun startede på Nordsamsø Efterskole. Undskyld, Putte. Jeg skal være i køkkenet om 5 minutter. NSC for mig er dejlige venner og fællesskab. NSC for mig er en dejlig hverdag. NSC for mig er kærlighed og gode venner. NSC for mig, det er masser af venner og masser af kartofler. Stjæler andres ting, eller snyder dem. Min yndlingsfag er dansk, matematik og billedkunst. NSC for mig er at turde være sig selv. NSC for mig er en masse motion og rengøring. NSC for mig er kærlighed. NSC for mig er et fedt år. Vi har også andre linjefag. Og her har vi 2 søde pattedyr. De er meget fredsommelige. Og det sidste, der siger vi svømmehallen. Og det er værsgo. Det skal så være på OA har vi røv. Ja, det var godt, det der. Jeg ser den skygge. Charle! Løb 1, 2, 3, og så... Lidt længere derovre. NSC for mig er dejlige elever og et godt arbejdsliv. NSC for mig er tillid, ansvar og kreativitet. For mig er Nordsamsø Efterskole at være sammen med glade elever i forskellige livssituationer. NSC for mig er at have en meget stor familie. Vi er med til det praktiske. Vegetaren er der falafel og avocado omelet. Og vi har jo en fødselsdag i dag, så vi skal selvfølgelig synge. For i dag er det Ægters fødselsdag, og derfor ser hun af, høj du har. Og så fortjener det er en anden sag. Men fejre så skal man på sin fødselsdag, yeah! Hurra! NSC for mig er alle mine venner og min dejlige kæreste. Er at se livet fra en ny vinkel. Er mit 3. hjem. NSC for mig er fællesskab. Så byder jeg velkommen til det ugentlige fællesmøde. Vi er også med til at bestemme på skolen. Vi har referat fra elevmøde. Vi har referat fra medarbejdermøde. Hvordan har vi det? Motionsrum. Værelsesflytning. Vi skulle finde på en ting at købe i stedet for. Jamen, altså, har I snakket om, hvad altså, vi har sådan snakket lidt om, at det måske skulle være sådan en cross-trainer, som vi havde. Men altså, det er jo ikke sådan rigtig sådan blevet helt enige om, hvad det egentlig skulle. NSC for mig er skønne teenager og fed musik. NSE for mig er et stort, bankende hjerte. NSC for mig er Danmarks bedste efterskole i hele verden og de sejeste lærere. Ej, vi er ikke med den brusen. Så hen, jeg cykler. I fritiden laver vi mange ting. Bare sådan, du kan ikke være single mere end en uge ad gangen. Der er et globus, hvor flade og se todimensionelt.
Så snakker vi bare ved i morgen, ikke også? Og nu var det sådan, at Pernille gerne ville blive på efterskolen alle sine dage. Godnat, Godnat. Men det kunne hun ikke. Godnat.